De kan høre os, eller hvad? Jeg tror, de kan se os. Ja. Jeg så det udenfor. Havde du også det her? Ja, selvfølgelig. Hvor meget har du givet? For meget. Hvad for en zone kommer du fra? Zone 9. Og zone 7. Det var min 16-års fødselsdag, og hele familien og gæsterne var linet op langs det lange bord, og jeg havde pakket gaver op og var i sindssygt godt humør og havde fået alle mulige lækre ting. Og så siger min bror, at han har lige en gave, som jeg skal pakke ud, jeg skal pakke ud foran alle de andre. Jeg tænker, nå, fint nok og sådan noget. Så åbner jeg den, så lægger den her lighter i. Og min mor, hun vidste jo ikke, at jeg røg dengang. Hvad fanden skal du med den der lighter? Du ryger jo ikke. Og jeg sidder sådan og prøver at holde masken og tænker, fuck, hvad gør jeg nu og sådan noget der. Og så kigger hun på mig, og så får vi sådan en øjenkontakt. Og så kan jeg se, at hun kan regne det ud. Så hun begyndte bare at blive stiktosset og begyndte at råbe og skrige. Og så får jeg bare sådan en pegefinger, som siger, nu stikker du ind på dit værelse, og du får ikke nogen kage. Min 16-års fødselsdag, så skal jeg ikke have nogen kage. Kæft, mand. Hver eneste gang, jeg kunne ikke tænde en smøg, for jeg tænkte bare på min mor, som stod med den pegefinger og stod og råbte og skreg af mig. Og jeg kunne selvfølgelig regne ud, at det han ville, det var jo det rigtige. Altså, få mig til at holde op med at ryge, ikke? Men det var bare... All right, everybody. I want y'all to meet the Fro. He's here to take care of business. Hey, man, it ain't no thing. Cleveland called me in here, said you guys need some help. Something about a deal going wrong or something. And I'm the pro, and they call me the Fro. Shit, we don't need your fucking help, man. We found the rat. It's Bumpy lying in the corner over there. Oh, it's Bumpy in the corner, huh? Yeah, it's Bumpy in the fucking corner over there. Listen, you smart motherfucker. As far as I know, Bumpy wasn't even there to fuck it up for you the last time. It was you, Julius, and Cleon, right? But you clucked him up pretty good. My bad. Fuck. Just don't make him beat on my cat. Well, if it ain't Bumpy, and it ain't me, and sure as hell ain't Cleavon. Only motherfucker I don't trust is you. Oh, yeah, man. Do I look like a fucking chiva, huh? You look like the fucking popo to me, Snowflake. Oh, yeah, motherfucker. You wanna frisk me? Yes, I wanna frisk you, you dry white piece of toast. Oh, yeah? Oh, yeah. You know what, motherfucker? Let's all get frisked. Helt ærligt. Men jeg gør også noget for miljøet. Jeg æder en god bøf. Okay. Så har mit miljø hernede det rigtig godt. Du aner ikke, hvad du snakker om. Det gør jeg. Det gør du da ikke. Det kan du høre, du ikke gør. Vil du have den til genbrug? Gang. Skal jeg samle den op for dig, eller hvad? Nej, jeg synes, den ligger fint, hvor den er. Synes du det? Ja. Er det for at provokere mig, du gør det her Nej, kun, men eller helt hvad? seriøst, der bliver jo ikke genbrugt en skid, altså. Det gør der da. Bøf er godt, Ja. det siger jeg. Ja. Genbrugsstænger. Det var nogle søde veninder, du havde. Sjov. Fuld. Det er faktisk Janni, der har malet det billede her. Du må da være glad for det, siden du har det haft hængende i din lejlighed, eller ikke? Mm. Det er jeg også. Christine? All right, everybody. I want y'all to meet the Fro. He's here to take care of business.
Listen, you smart motherfucker. As far as I know, Bumby wasn't even there to fuck it up for you the last time. It was you, Julius, and Cleon, right?